bøje alle dine fingre, så du ikke skal tænke over, hvad du kan. Bøje dem alle sammen, alt det du kan. Vi skal på skadestuen med krøjer nu. Så er vi på vej på med krøjer. Der var ikke så meget problem med den finger alligevel, vi får hjem. Ej, vi skal lige herover på den anden side til P1 stedet for. Krøjer skal videre til. Hvad var det, du skulle? Hvad siger man for svar? Du har fået røntgen, og du skal have svar på lægen nu. Så venter lige en time mere. Og så er der mærken bagefter. På krøjers regning. Det er en børnehave herinde. De sidder og råber, skriger og larmer herinde. Det er helt vildt. De bliver så smidt ud. Nu er vi kommet videre til systemet, vi er bare kommet ind på et rum at sidde nu. Så nu går der. Ham derovre, han skal lige før os. Vi ser lige fodbold, mens vi er herovre. Det er bare helt blå. Fuldstændig vanvittigt blå. Altså hans trøje her er blå. Fuldstændig vanvittig situation her. Krøjer synes, den er meget, meget blå. Jeg kan bare ikke se noget. Jeg kan ikke se noget som helst. Der er ingenting her. Er du blind? Som lægen siger. Er du lidt blind? Jeg er ikke stor skade det her. Krøjer er ikke målmand på tirsdag i hvert fald. Den bliver amputeret, den der. Den er fuldstændig blå, fuldstændig vanvittig. Jeg skal lige se, hvor går det mest ondt hen? Er det ikke der? Jeg kan se, det er heavy til blå lige nu. Vi har simpelthen brugt 3 timer for at vide, der ikke er en skid med den finger. Ingenting, ingen brud, ingenting. Så vi har brugt, vi skal mærke nu. Så det er godt nok. Dagens sidste ventning, lidt mere positiv. McDonald's.